Hos Sønderborg Handicapidræt skaber vi et inkluderende og inspirerende miljø for borgere med særlige behov. Uanset om du kommer alene eller med familie, er alle velkommen. Her får du chancen for at danne nye venskaber og deltage i spændende aktiviteter, enten som deltager eller som frivillig. Vi tilbyder et bredt udvalg af sportsgrene. Bowling hver anden tirsdag, svømning i Sønderborg og Nordals, varmvandsbade for en blidere oplevelse, styrketræning i Humlehøjhallen, tandemcykling hver onsdag i sommerhalvåret, snooker på kasernen, showdown, et spændende sansespil. Vi ser frem til at dele fantastiske oplevelser med dig. Har du spørgsmål, så kontakt Terje Schmidt på telefon 20 65 23 23 eller via e-mail ts 20 65 23 23 @gmail.com.